Nu skal I høre en gang. Jeg har lige været til afhøring ved MP. Og indsynligt er der nogen, der har ringet hjem og fortalt deres forældre, at vi har likvideret sårede mennesker. At vi har brugt de døde til at stable og tage heltebilleder ved. Og at jeg personligt skulle have været oppe efter, at den her stilling er blevet renset op og have aflevet talibanere. Det er også mennesker, der har sagt, at vi har siddet og grinet af nogle af de her ting til vores debriefing. Og det, der er sket, er, at de her forældre, den her mor, har kontaktet HOK og spurgt, om det er sådan, om det er måden, man gør tingene på hernede. Det, der ligger mig allermest på sinden lige nu, det er sgu i bund og grund af den her loyalitetsting. Jeg skal sgu vide, er der nogen, der mener, det er det, vi har gjort? Er der nogen, der mener det? Hånden på hjertet. Ja. Hvis jeg overhørte for eksempel vores debriefing om, hvad der er foregået, hændelsesforløbet og sådan nogle ting der, så vil jeg mene, at den var ekstremt meget kilden, det vil jeg mene. Men jeg vil sagtens kunne forstå, hvis der var udefra, som måske ikke havde oplevet det, eller ikke havde set det, eller sådan noget, som kunne forstå sådan nogle ting der. Bare altså også stadig lidt op og køre, da vi var derinde jo. Når en skal have psykisk, så tror jeg også bare, at man ligesom skal lægge væk på, altså. Vi synes jo, det var ekstremt, ikke også? Og så bruger vi jo selvfølgelig nogle andre over også. Thomas? Ja, jeg har da bare sådan hvis jeg slipper ud til pressen, og folk tror, vi er stjernepsykopater, og fanden der er. Min holdning til det, jamen fint, så lad dem tro det, for de var der ikke. Og de har ikke set det ting, vi har set, og de var ikke i situationen, og de havde ikke en, de var der ikke. Og vi ved godt, hvad der skete. Det var en værre mand. Så lad dem snakke, de var der ikke. Hvis det bliver en sag, det her, så for det første, så ryger vi i karantæne. Så kommer vi til at sidde og blæse sæbebobler, til vi tager hjem herfra og ikke lave en skid mere overhovedet. For det andet, så vil det for evigt i forsvaret, på nær dem, der lige præcis kendte os, være os, der lavede lort i den. For det tredje, så alle dem, der ender med at blive nævnt i den her sag ved navns nævnelse, herunder mig selv, Daniel og Oscar, de kan godt forvente en god lang seance med det helt store Cirkus Bønnevejs med sådan noget her. Og det er sgu... Det kan jeg ikke sige, you weren't there man til overhovedet. Jeg mener, at Oscar og Daniel havde store løg til at gøre det rigtige på det rigtige tidspunkt. Og gå op imod den der, efter to sårede og en nirmis, og så i øvrigt tre mand med huller i tøjet osv. Og gå op mod den der og skyde. Ved du hvad? Havde jeg set den mindste bevægelse, så havde jeg også skudt. Og ja, der skulle heller ikke noget mere til, end jeg kan ikke sige, om det var Daniel eller det var Oscar, der pegede ind under træstammen og sagde, der ligger en der, der ligger en der. Det var nok til, at jeg flippede den over på fisse, og så plukkede ind under den træstammen, fordi jeg gad ikke tage nogen chancer med at stikke hovedet ned til en eller anden, der lå med en gun. Og ja, det er rigtigt, som Munch siger. Den er afgjort på vippen. I min verden, der gør man, hvad man nogle gange gør. Har man overskud til at lade være og skyde, fordi man erkender, at den bevægelse, der foregår, ikke er et våben, men er en overgivelse, eller hvad fanden ved jeg. Har man overskud til at erkende det i situationen, så skal man selvfølgelig lade være at skyde. Men jeg siger bare, havde jeg bevæget mig forrest derop, så havde jeg også skudt, og jeg skød også, fordi jeg var bare så meget i tvivl. Og det var nok til, at jeg skød.